Nu vil jeg så vende blikket mod den nye meddelelsesbog og søge at fremhæve nogle af de muligheder, der ligger i arbejdet med den, men også nogle af de opmærksomhedspunkter, som jeg tænker, det er vigtigt at have fokus på. Først og fremmest så vil jeg sige, at der med det lokale råderum for at udforme og indholdsudfylde meddelelsesbogen er mulighed for rent faktisk at skabe en kulturændring i forhold til arbejdet med elevplanen og hermed også at imødegå nogle af de uhensigtsmæssige forhold, der har været forbundet med elevplanerne. Det vil altså sige at skabe en kulturændring, der blandt andet handler om at gå fra det her mangelsyn på eleven til at anlægge et ressourcesyn, og som også er en central del af meddelsesbogen. Så tænker jeg videre, at der også er mulighed for at skabe en kulturændring i forhold til det med den individualiserede tilgang til evalueringen, frem imod at Gør evalueringen mere fællesskabsorienteret. Og endelig at gå fra de her ukonkrete mål, der er svære at imødekomme, til fokuspunkter, der er langt mere konkrete og også er mulige at opnå. Jeg vil lægge ud med at adressere det her med at anlægge et ressourcesyn på eleven frem for et mangelsyn. Og i min optik, der indebærer det at anlægge et ressourcesyn, at eleven oplever at blive anerkendt i skolen. Og derfor vil jeg kort med afsæt i Axel Honnets anerkendelsesteori sige noget om, hvilken betydning det at blive anerkendt har for individen. Og Honneth han påpeger først og fremmest, at det at opleve sig som anerkendt, det er et helt grundlæggende almindeligt menneskeligt behov. Og han siger, at anerkendelse er afgørende for menneskets identitet og for vores udvikling af et positivt selvforhold. Og det betyder altså, at vores selvforståelse og vores værdisættelse af os selv er fuldkommen afhængig af, af andre menneskers syn på os og af, hvordan vi bliver mødt af andre. Hvis vi bliver mødt med, at vi har en værdi i fællesskabet, vi er noget værd, vi har noget at bidrage med, så vil vi udvikle selvværd og tro på os selv. Og det taler også godt ind i forhold til ministeriets vejledning, af, i forhold til meddelelsesbogen, hvor det påpeges, at et af elementerne i at anlægge et ressourcesyn på eleven, handler om at give eleven oplevelse af mestring. Modsætningen til oplevelsen af anerkendelse, det er ifølge håndet oplevelsen af at blive krænket eller nedværdiget. Og hvis vores primære møde med andre mennesker giver os oplevelser af at blive krænket eller nedværdiget, så vil det medføre, at vi udvikler et negativt selvforhold, præget af manglende tro på os selv. Så hvis vi overfører håndets teori til, det her, til at handle om det her omkring evalueringen i skolen, så kan et mangelsyn på eleven altså føre til oplevelser af at blive nedværdiget eller frem krænket. Og det er der også flere af eleverne, der fortæller mig oplevelser om i interviewene. De oplever at få påpeget deres fejl og at de ikke er gode nok, som jeg også sagde før. Derfor så ligger der også et etisk standpunkt i det her med at arbejde på at være anerkendende. Nemlig det, at man rent faktisk er med til at påvirke elevernes selvforhold og selvforståelse. Og at man derfor også som professionel må tage vare på det her selvforhold. Og nogle gange kan det synes banalt og indlysende at tale om, at vi skal arbejde anerkendende. Men samtidig er det banalt og indlysende nogle gange det, vi også glemmer i en travl hverdag. Så i relation til det her med at arbejde anerkendende, så vil jeg gerne bevæge mig videre til det at skabe en anerkendende og ligeværdig dialog. Meddelelsesbogen er jo netop som Maria også sagde tidligere tænkt som et dialogværktøj for samarbejdet mellem skole og hjem. Og derfor er den anerkendende og ligeværdige dialog også helt essentiel for samarbejdet omkring elevens udvikling og ikke mindst for det at anlægge et ressourcesyn på eleven. Så man kan sige, at en anerkendende og en ligeværdig dialog, den er kendetegnet ved, at både elev og forældre, de mødes med positive forventninger, og at de mødes med en oplevelse af, at de har værdi, og at de har noget at byde på ind i fællesskabet. Samtidig er en anerkendende og ligeværdig dialog kendetegnet ved, at man interesserer sig for og også inddrager eleven og forældrenes perspektiver. Det at blive inddraget og lyttet til, det er også opbyggende for elevens selvforhold, og det er også noget af det, der fremhæves i vejledningen til meddelelsesbogen, som er vigtigt for netop det her med at anlægge et ressourcesyn på eleven. I det at være anerkendende, der ligger også det at skabe rum for, at man kan være et menneske på mange forskellige måder, og det er okay, at man er øh, forskellig fra andre, og det at være forskellige og kunne byde ind med forskellige ting, det er en styrke for fællesskabet og ikke en svaghed. Det betyder selvfølgelig ikke, at der ikke skal være normer og regler for, hvordan man skal opføre sig over for hinanden, men om, at man netop er åben og anerkendende over for forskellige værdier og perspektiver, og det er netop det, jeg tænker, er meget væsentligt, hvis man vil skabe en reel dialog og et reelt samarbejde mellem elever og forældre med afsæt i et ressourcesyn. Jeg vil nu vise et øh, konkret eksempel på det her med at gå fra et mangelsyn til et ressourcesyn på eleven. I den venstre røde boks, der har jeg taget et eksempel igen fra Tildes elevplan, hvor det er faget matematik. Hun evalueres i. Og jeg vil lige læse det op, der står i venstre boks. Der står under status Tildes faglige standpunkt i matematik er lidt under middel. Hendes arbejdsindsats er til tider svingende. Tildes afleveringer viser, at hun kan arbejde godt med det faglige stof og kan fordybe sig i de matematiske problemstillinger. Tildes arbejde med matematiske tekster viser, at hun mangler forståelse for nogle af matematikkens begreber, og dermed kan det være svært for hende at komme frem til, hvad det er, opgavens hensigt er. Og målene og opfølgningen her, det er, at Tilde skal blive mere stabil i forhold til at holde fokus på det faglige. Hun skal have fokus på matematikkens begreber, og så skal Tilde udvikle sig inden for de områder, hun synes, der er svære. Det, man lægger mærke til her, det er det primært mangelsyn igen. Der er dog enkelte positive kommentarer, men ellers er evalueringen igen meget individualiserende, og der er tale om ret ukonkrete mål og opfølgning. I den højre kasse, der har jeg så taget udgangspunkt i det, der står i Tildes oprindelige elevplan, men prøv at omformulere det, så det anlægger et ressourcesyn på hende, og hvor opfølgningen, som jeg her har kaldt aftaler, er fællesskabsorienteret og tager udgangspunkt i selve undervisningen frem for i noget, som til det skal gøre eller ændre. Og jeg vil lige læse, hvad der så står i den grønne højre kasse, der står af fokuspunktet i matematik. Du har et stort potentiale for at fordybe dig i at arbejde med matematiske problemstillinger. Målet er, at du bliver mere sikker i at forstå og anvende de matematiske begreber. Aftalerne er, at vi arbejder med begrebskort i undervisningen og kobler begreberne til konkrete handlinger. Eleverne udarbejder egne begrebskort og øver begreberne ved at lege quiz og byt. Og ved fokuspunktet der har jeg så taget afsæt i det positive, som der oprindeligt stod i Tildes elevplan, og gjort det til det centrale, frem for at fokusere på alt det, hun har svært ved. Så det her er et eksempel på, hvordan man både gennem sproget og gennem en anden forståelse af, hvad en opfølgning kan eller skal være, kan gå fra et primært mangelsyn til et primært ressourcesyn, og at man også kan tage fat i en større fællesskabsorientering omkring opfølgningen, ligesom opfølgningen her også er langt mere konkret. Jeg vil nu bevæge mig videre til nogle opmærksomhedspunkter i forhold til det her med at lave fokuspunkter og sætte en opfølgning. Først og fremmest så tænker jeg, at det er vigtigt, at både fokuspunkter og opfølgning er meget konkrete og let forståelige for eleven og også for forældrene. Og så er det meget vigtigt at være opmærksom på, at opfølgningen skal være mulig for den pågældende elev og også for lærerne og eventuelt for elevens forældre at imødekomme. I min optik, der er det lærerens ansvar at udvælge og formulere de fokuspunkter, der er meningsfulde i dialogen om den enkelte elevs faglige og alsidige udvikling, fordi det er læreren, der besidder den professionelle dømmekraft i forhold til netop at vurdere, hvilke fokuspunkter det er meningsfuldt at arbejde med i forhold til den enkelte elev eller i forhold til klassen som helhed. Dog kan man sige, at det er en oplagt mulighed, at selve Opfølgningsdelen formuleres i samarbejde med eleven og dennes forældre, for eksempel ved en skolehjemssamtale, fordi meddelelsesbogen netop skal være et dialogværktøj, og man på den måde også kan få inddraget elevens og forældrenes perspektiver på, hvad en relevant opfølgning kunne være. Dog skal man samtidig være opmærksom på, at der ligger også et dilemma i, hvor høj grad meddelelsesbogen skal styre dialogen elevplanen kunne nogle gange være meget styrende for skolehjemssamtalen, og det er også vigtigt, at man har fokus på at have en autentisk dialog. Så det er i hvert fald et opmærksomhedspunkt, det her med forholdet mellem øh, styring med meddelelsesbogen og den autentiske dialog. Så er det videre vigtigt at være opmærksom på øh, at differentiere mellem forskellige elever og forældre. Fordi forskellige elever og forældre, de også har forskellige betingelser og muligheder for at imødekomme forskellige typer af fokuspunkter og opfølgning. Og her er det igen at lærerens professionelle dømmekraft kommer i spil i forhold til at vurdere hvilke typer af fokuspunkter der skal sættes for forskellige elever og igen også hvilke opfølgninger det kan være relevant at foreslå til hvilke elever og forældre. Forlængelse heraf, der kan det også være relevant at differentiere i forhold til omfanget af fokuspunkter og opfølgning. Og så et meget væsentligt opmærksomhedspunkt, det er, som jeg også viste i tilfældet med Tilde, at fokuspunkterne kan altså også være fælles for hele klassen, og for eksempel handler om det med at skabe et positivt klassemiljø. Et fokuspunkt behøver ikke nødvendigvis at handle om noget, eleven og eller forældrene skal arbejde med, men kan også handle om, hvordan lærerteamet for eksempel vil arbejde med klassens samarbejdsrelationer, som et eksempel. Her der har jeg lavet et øh, tænkt eksempel på, hvordan meddelelsesbogen kunne se ud for at imødegå nogle af de problematikker, jeg har skitteret, der var ved elevplanen. Det er meget vigtigt for mig lige at understrege, at det her altså blot er et tænkt eksempel og overhovedet ikke noget færdigt øh, forslag eller koncept for, hvordan meddelelsesbogen skal se ud. Men jeg har valgt at inddele det her eksempel i fokuspunkter øverst, og så aftaler og kommentarer i den nederste rubrik. Og hvis vi starter med at se på fokuspunkterne, så har jeg inddelt dem i Dansk og Matematik, som det netop er et lovkrav at inddrage i meddelelsesbogen. Og så har jeg taget et punkt ind i forhold til den alsidige udvikling i det, som Marie også nævnte, at... Øh, Meddelelsesbogen også har til hensigt at udvikle både den faglige og den alsidige udvikling. Og så har jeg nederst skrevet andet som et punkt, hvor der er mulighed for at inddrage andre fokuspunkter. Det kunne for eksempel være fra nogle af elevens øvrige fag eller noget helt tredje. I den her plan, der har jeg kun udfyldt punktet dansk og alsidig udvikling, hvilket simpelthen bare handler om, at jeg gerne ville have øh, eksemplet stående på et slide, og derfor havde jeg ikke plads til at udfylde alle punkter. Men jeg vil lige starte med at læse fokuspunkterne op i dansk, hvor der står, du har udviklet dig rigtig meget i læsning hen over det sidste halve år. Fokuspunktet er at øge din læsehastighed. Og videre, du er blevet bedre til at stave gennem den seneste tid. Fokuspunktet er, at du bliver mere sikker på endelser i navneordsflertal. Og det, jeg har søgt at gøre her, det er at tage udgangspunkt i et ressourcesyn igen, og således betone, at eleven er rigtig godt på vej, og så i forlængelse heraf at sætte nogle fokuspunkter op, som er rimelig konkrete for eleven. Hvis vi så går ned til aftaler, har jeg under dansk prøvet at give et eksempel på, hvordan en opfølgning kan formuleres, så der er tale om et samarbejde, omkring at nå fokuspunkterne, og hvor altså både eleven, lærerne og forældrene inddrages i opfølgningen. Og der står X, hermed mener jeg læreren, lægger en ugentlig træningsopgave ud til dig på grammatik. Jonas laver opgaven, og mor og far hjælper med at huske på det. Og videre, at X, læreren, hjælper med at finde materialer til frilæsning, og Jonas læser 10 minutter om dagen. Hvis vi så går videre til altid udvikling under Fokuspunkter, der har jeg skrevet følgende. Vi arbejder som lærerteam med et fælles fokuspunkt for hele klassen, nemlig at understøtte elevernes samarbejdsrelationer. Og det er jo så et eksempel på et fælles fokuspunkt for hele klassen, hvor det så ikke er Jonas, der er eller har et problem, men hvor der arbejdes med, at øh, med alle eleverne i klassen om. Øh, for eksempel om klassekulturen eller om deres indbyrdes relationer, som tilfældet er her. Og hvis vi så går ned under aftaler til den alsidige udvikling, så står der, lærerteamet hjælper med at placere dig, Jonas, i arbejdsgrupper, hvor du får mulighed for at prøve nye samarbejdsrelationer er. Så igen her et eksempel på en opfølgning, hvor det netop er lærerteamet, der tager ansvaret i forhold til fokuspunktet, og hvor hverken elev eller forældre sådan set skal foretage sig noget. Her til slut øh, der vil jeg gerne adressere nogle opmærksomhedspunkter i, øh, i forhold til, øh, hvad det er vigtigt at drøfte ude på skolerne, hvis meddelelsesbogen skal blive til et meningsfuldt værktøj for alle aktører. Og det fungerer også samtidig som en form for opsummering af de pointer, jeg har sagt i oplægget. Først og fremmest tænker jeg, at det er vigtigt at få drøftet, hvordan man sikrer, at meddelelsesbogen bliver et anvendeligt værktøj og ikke bare en statusrapport. Og i forlængelse her, hvordan sikrer vi, at meddelelsesbogen bliver anvendt som et formativt redskab, der reelt understøtter elevens udvikling? Så er det vigtigt at forholde sig til, hvordan man udarbejder få og relevante fokuspunkter, der giver mening for både eleven, lærerne og for forældrene. Hvis meddelelsesbogen og det at sætte fokuspunkter for den enkelte elev skal give mening, så er det altså også vigtigt, at lærerne har rådrum til at vurdere, hvordan det for eksempel giver mening at tale med dansk om dansk med lige netop den her elev. Så jeg tænker, at, at det er en god idé, at rammerne for meddelelsesbogen er så tilstrækkeligt vide, at det at sætte fokuspunkter op for eleverne, opleves meningsfuldt, også for læreren. Og derfor bør det ikke øh, være så fast rammesat, at øh, fokuspunkterne bliver meningsløse i forhold til de, Øh, enkelte elever og lærerne står overfor. Så er det vigtigt at sikre, at fokuspunkterne og den opfølgning, der laves, tager udgangspunkt i det her kontekstuelle og relationelle perspektiv frem for i et individualiseringsperspektiv. Og endelig så tænker jeg, at det er vigtigt at drøfte, af, hvordan man sikrer, at meddelsesbogen ikke ligesom elevplanen bliver et fejlfindingsdokument, men i stedet anlægger det her ressourcesyn på eleven. Videre synes jeg, at det er vigtigt at øh, diskutere ud på skolerne, hvordan man undgår uhensigtsmæssige ansvarsplaceringer på eleven, lærerne og på forældrene. Jeg har allerede vist adskillige eksempler på uhensigtsmæssige ansvarsplaceringer på eleven. Men jeg har også berørt, hvordan lærerne er blevet ansvarliggjort over de senere år, og hvordan de også oplever nogle gange at blive ansvarliggjort af forældrene. Og ligeledes, hvordan forældrene oplever bliver ansvarliggjort af lærerne, og det er ikke alle forældre, der har lige gode betingelser for at imødekomme det her. Så det er vigtigt at diskutere, hvordan man undgår sådanne ansvarsplaceringer, der er uhensigtsmæssige. Så er det vigtigt at øh, diskutere, i hvilket omfang eleven og forældrene skal inddrages i opstillingen af fokuspunkter og/eller opfølgning. Altså igen det her med, hvordan kan der differentieres mellem forskellige elever og forældre? Og hvad giver det overhovedet mening at forpligte forældrene på? Så øh, vil jeg sige, at et rigtig vigtigt punkt det er også at diskutere, hvad man egentlig forstår ved elevens alsidige udvikling, og hvordan man vil operationalisere det, både i meddelsesbogen og i dialogen med eleven og forældrene. Når jeg har medtaget det her punkt omkring alsidig udvikling, så er det også fordi, det er et lidt abstrakt begreb, der kan dække over, Øh, rigtig mange forskellige ting. Og i den forbindelse, der tænker jeg, at det er vigtigt, at den alsidige udvikling ikke kun forstås som noget, der handler om elevernes motivation og koncentrationsevne osv., fordi der så kan ligge den her risiko for, at det som i elevplanen bliver tolket som, at det er eleven, der må ændre sin adfærd og blive mo mere motiveret osv. Men at alsidig udvikling også kan forstås som det, at udvikle elevernes demokratiske dannelse at udvikle kreativitet, udvikle myndighed osv. osv. Så jeg tænker, det er vigtigt, at man ude på skolerne tager den her drøftelse om, hvad ligger man egentlig i begrebet alsidig udvikling. Og endelig så er det vigtigt at få drøftet, hvordan meddelelsesbogen i udskolingen kan fungere som et vejledningsværktøj i forhold til elevens videre uddannelsesforløb og samtidig understøtte elevens drømme og tro på sit eget værd. Og der er helt sikkert rigtig mange flere forhold, som det er vigtigt at få drøftet ud på skolerne og i skolebestyrelserne. Men her var i hvert fald nogle af mine bud på, hvad det kan være vigtigt at drøfte, hvis meddelelsesbogen skal blive et meningsfuldt redskab for alle elever. Og så vil jeg gerne sige mange tak, fordi I lyttede med.